Og han virker egentlig, og han roser nærmest i bogen, for han virker ikke sådan specielt bitter over, at det egentlig var dem, der fik ham fyret. Men det var egentlig, altså generelt, der er mange, der har brugt den her bog igennem tiden som en såkaldt herskerforskrift. Ja, nu har vi ikke lige fundet sådan så meget mere om den der Medici-familie, men det er i hvert fald meget tydeligt, at når man læser om Machiavelli, så bliver der sat utrolig meget fokus på den familie, fordi de har, som det stod, så var det noget med, at de sad på en hel del af magten, og det de egentlig ville, det var, at de ville sådan neutralisere alle, der var med i det spil der, så de alle sammen havde samme mening til sidst. Og det gjorde de sådan set med både dem, der var med dem fra starten, men også dem, som var imod. Og Machiavelli, han var i hvert fald en af dem, som var meget præget af det Medici-familien, de fik igen. Men han var også en af dem, der gik allermest imod til at starte med. Og det er så lidt det, vi har. Ja. Jeg vil lige holde fast i, for det første synes jeg, det var en glimrende instruktion til det, fordi vi får samfund, et moderne, bæredygtigt, nej det kan man ikke sige, men et moderne socialistisk samfund, hvor folk ikke havde fattigdom, og hvor alle havde sundhed, og hvor alle fik uddannelse. Og så må man sige, så må vi bare leve med, at der bliver slået så mange millioner ihjel. Hvad skal man sige om sådan en opfattelse? Det er en hensigt, at hellige og vide, et eksempel på hensigt, at hellige og vide. Men det er ikke i dag, altså. Gør det ikke? Jo, det er også en prøve det. Det kunne man godt. Jeg ser eksempler på rundt. Men hvor en anden ting er, så det vil sige, at det er lidt problematisk måske at bygge på det der, fordi hvad er det for et samfund, du får? Hvad siger I selv til? Har I da været her? Det gør han jo. Han bliver jo fuldstændig hæmningsløs magtudøver, der ikke tager hensyn til det. Det er jo det. Og det er jo der, vi har det afgørende nye. Fordi Machiavelli, han siger, sådan skal en fyrste være. Sådan. Hvis ikke han er sådan, så... Ja. Selvom det er mere demokratisk, men så vil han sige fyrsten, eller hvad det Machiavelli der også. Og det, som vi så også lige får med, det er, at den går jo hen og bliver en slags rollemodel. Fordi fyrsterne her i renæssancen, de tager den til sig, læser det og bruger det, sådan at de stræber efter at være sådan nogle benhårde, kyniske magthavere, og stræber efter at etablere en stærk statsmagt. Hvad redskab har en magthaver til at gøre sådan noget? Ikke at have lyst til det, men hvor får han power fra til at gøre sådan noget? Lars? Nej, men det er nok. Så skal han ud og købe professionel militær bistand, der udelukkende er loyal over for ham. Og de kan så netop blive loyal over. Og så kan vi sige, hvor skal sådan en komme, der fyrste, hvad han nu er, så får sådan en masse penge fra. Hvor kan han skaffe penge til herfra?